Der var engang en dreng, der hed Adam. Og Adam, han gik i specialklasse sammen med Peter og Persa. Og en dag kom der en ny elev i klassen, som han gik. Adam synes sidst var flot. Men hvad han synes om Persa, hvis du ved det, så se med. Pøj, pøj. Hej og velkommen til det nye år. By the way, det er ikke nyt år. Sommeren lige slut. Ja, men vi har fået en ny elev i klassen. Her kommer Lis. Nå, men I har haft lektier for, I skulle lave engelske sætninger. Jeg har altså glemt. Me too. Okay, der er frikvarter. Hej Adam, jeg har et kaffebord til dig. Det skal jeg nok give til Peter. Ja. Jeg skal høre mig kæreste, eller hvad? Der går en kat ud. Hej, Missa! Så er der bold, unger! Det var så dårligt, og jeg vil altid elske dig. Uanset hvad der sker med mig. Adam har fået at vide, at han skal gå med cykelhjelm resten af sit liv. Hej Adam, jeg har en gave til dig. Vi skal til klassefest på Titanic i overmorgen, så jeg håber, du kan blive rask. Vi ses. Min held med cykelhjelm. Farvel. Specialklassen er kommet på Titanic, men skibet synker, da Adam og Lis skal til at kysse. Lis glider og kysser Peter. Adam drukner. Så lad mig kysse dig! Hej Adam, jeg har et testprøve til dig. Jeg skal ikke tage det. Jeg skal ikke tage det. Bare sige. Bare begynd at gøre et eller andet. Action!